far sagde, at de berømte ord, en pige aldrig kunne blive digter, så tænkte jeg, at jeg skal vise ham noget andet. Tove Ditlevsen blev født i 1917 på Vesterbro i København. Hun voksede op i et arbejderhjem, hvor drømmen om at blive forfatter virkede fjern, men Tove fandt tidligt trøst i ordene og begyndte at skrive digte som teenager. Jo, egentlig var det mit mål at blive berømt. Hun debuterede i 1939 med digtsamlingen Pigesind, der med sin følsomhed og skarpe iagttagelser gjorde hende til en ny stemme i dansk litteratur. Ditlevsen blev kendt for sin ærlige og intense skildring af kvindeliv, barndom og psykisk sårbarhed. Det stormer derude. Far hen, far hen. Hun fulgte op med romaner som Barndommens Gade, der skildrer opvæksten på Vesterbro, og Gift, som med brutal ærlighed beskriver afhængighed og ægteskab. Mod barndommens gade. Ditlevsens liv var lige så dramatisk som hendes bøger. 4 ægteskaber, stofmisbrug og psykiske kriser satte dybe spor, men gav også hendes forfatterskab en intensitet, der stadig griber læseren. Tove Ditlevsen døde i 1976, kun 58 år gammel.